Heldigvis blevet meget grim. Nej, jeg skal nok lade være med at sige, det er noget, folk har ønsket. Det var virkelig overskud nok selv. Der var ikke nogen, der havde smuk eller grim her eller noget. Ej, men nu kan jeg ikke klikke. Det var så øjnene sammen. Jeg bleg, og så lavede jeg trækninger ind, til det var sådan helt fløj. Jeg ved, der er en masse ansigtsyoga, men det har jeg jo ikke tid til. Og sover, nej, det er, jeg synes, jeg vågner med nogle lyde, og så er jeg ondt i maven, og så er jeg ondt i hovedet og sådan noget. Det er meget, meget synd for mig. Men altså, jeg ligner noget, der er løgn, ikke? Sådan, bare roligheden. Nej, altså, det var engang sådan, det er fordi, de er misundelige, eller det er sådan, de flyttede med dig, eller sådan. Det var dengang, ikke også? Fordi det er 3-4 år siden. Er du galt, hvor ser jeg ud? Skal du på diæt? Det var jeg dengang. Det har jeg simpelthen ikke tid til at overholde. Hej, hej. Nej, der er ikke nogen, der vil have succes over nogen. Stop. Jeg indrømmer bare. Jeg føler mig virkelig som en failure. Kan jeg ikke tage noget makeup på? Hvis jeg kan nå det, er jeg ikke lever af. Jeg ligner en eller anden faste lavnsrig. Som... Ej, det er ikke folkeskolen. Undskyld. Nej, jeg ser helt ærlig. Nej, hvor ser jeg ud? Jeg tror, jeg skal have solbriller på i dag. Så solen skinner. Ja, så har jeg en undskyldning for det. Hej, hej. Det er ikke, nej, jeg har ikke drukket eller taget stoffer. Nej, jeg er ingenting. Jeg er dødtræt af det, fordi jeg er stresset. Har vi snakket nok om det nu? Hej, hej.